I 2030 mangler Grønland 1 milliard kroner på de offentlige finanser, hvis det nuværende velfærdsniveau skal opretholdes. Dette værk på mere end 100 sider er Naalakkersuisuts bud på, hvordan økonomien skal reddes. Nye arbejdspladser inden for turismen er en væsentlig del af løsningen. Men er samfundet og politikerne klar til at træffe de nødvendige beslutninger? Velkommen til Rulla Bæ. Og nu kan jeg byde velkommen til dig, Vitus Rujakitok, Naalakkersuisut for Erhverv, Handel og Arbejdsmarked. Kigger man i planen her, så bidrager dit departement jo med en væsentlig del af løsningen. Fiskeri og råstoffer skal ikke bidrage med væsentligt mere i 2030, men turismen skal bidrage med 100 millioner kroner mere. Hvorfor satser Naalakkersuisut på turismen? Det skal siges i forlængelse af, at landskassen, som du selv sagde, har brug for nogle nye indtægter, og vi skal skabe vækst. Og for at skabe det, der er vi nødt til at kigge på, hvor der kan etableres jobs, dermed også skabe nogle nye indtægter til landskassen. Og der er turismen jo et af de tre bærende søjler, som Naalakkersuisut har vurderet at prioritere som det erhverv, som man skal satse på, ud over råstoffer og fiskeriet. I den netop fremlagte turismestrategi, der evaluerer I udviklingen af, hvordan det er gået med turismen de senere år her. Og der er det jo faktisk gået lidt ned ad bakke. Antallet af overnattende på landets hoteller er faldet. Antallet af krydstogtturister er faldet markant. Hvordan vil I vende udviklingen? Altså det står jo i skærende kontrast med resten af verden, at vi har færre turister. Og det er en udvikling, som vi er nødt til at gøre noget ved for at vinde. Der har vi arbejdet på analyser på, hvad der skal være grundlaget for, at turismeerhvervet kan udvikles. Og der er infrastrukturen det første indsatsområde, som vi er nødt til at gøre noget ved, så fremt vi skal gøre Grønland mere tilgængeligt. Der skal infrastrukturen opdateres, således at turister kan komme udefra direkte til Grønland. Det vil sige, at vi skal have mere tilgængelige internationale lufthavne i landet, men også på de regionale lufthavne er vi også nødt til at satse på at transportere turisterne til regionerne på en bedre koordinering, ikke en bedre koordinering. Målsætningen er en fordobling af de landbaserede turister i 2040. Det er jo meget langt ude i fremtiden. Hvorfor har I ikke flere konkrete mål for turismen allerede i 2020 og 2030? Det er jo et meget forsigtigt estimat, vi har forelagt. Jeg mener, at lufthavnsbyggerierne alene vil have en eskalerende effekt på turismen, og dermed også forvente, at der vil komme flere turister til Grønland væsentligt hurtigere, end hvad vi måske selv lægger op til. Det viser erfaringerne i Island, at det vokser med over 10% om året, helt op til 12%. Så hvis det er de den hast, vi skal opnå, så skal infrastrukturen forbedres. Ikke kun på lufthavnsområdet, men også på vores havnefaciliteter, som skal være mere tilgængelige, og dermed også en bedre koordinering imellem skibsanløb og så flyankomster, således at turister kan skifte skib med fly og omvendt. Så der er mange ting, der skal forbedres, hvis grundlaget skal være i orden. Lovgivningsrammerne har vi jo arbejdet på at forbedre, blandt andet ved at indføre koncessionslov, så det bliver nemmere for turistoperatører at starte på aktiviteter til at servicere turisterne på et bedre grundlag end i dag. Tak for den forklaring, Vitus Rujakitok.
Spørger man branchen, så stiller turisterne en række andre krav end længere landingsbaner. De vil have en høj service, en service vi til tider har svært ved at levere her i landet, og derfor er udenlandsk arbejdskraft en nødvendighed. Lyt med her. Surisut allammiut pisaajaqarluinnarput. Massak pisaajaaqarpoq atorfissaqartinneqarpoq taamatut avataaningaani allatuarnartum tikistisaajaaqarner. Takornariaqarnermi nunatta aningaasqarneranut tapiinerussappat taamatullu naalakkersuisut napatittinermut siuariartortittinissamullu pilersaaru piviusungussappat nunanit allanit tikisitanik sulisoqarnissaq pingitsoorneqarsinnaangitsoq takornarialerisut arlallit isumaqarput. Nayugaqavissunimmi sulisinnaasunik piukkunnarsinnaasunillu nassaarniarneq ajornakusoortarpoq. Jeg må se helt ærligt. Ilumorlunga uqartariaqarpunga uqaatsinikatuisinnaasumik nassaarnissaq ajornakusorpoq Kalaallit takornarianik qajariartitisinnaasut sernersuarmi pisuttuaasisinnaasut kuunnullu aalisariartitisinnaasut tiakisimuutsip ujartorpai nayuqavissunillu takornarialerisinnaasunnik nassaarniarneq ajornakusoortartoq Visit Greenlandip nalilerpaa Soornam tamat kissaatiga loorparpununatsin takornaalerisut Imalun takornaartartut nunatsin takornaalerisuniga tammaningaani sullinneqarnissaat kisianil aamatu amerlatigitilluit ajornakusortorus Inatisartut upernaaqmanna ataatimiinnerminni aalaangiiffigisaanni nunanit allanit nunatsinnut suliartortartut pillugit inatsit sukaterneqassasoq naalakkersuisut peqqunaqarput Tamannalu tiakisimuutsip nunanit allamiunik nunatsinnut piffissami aalaangersmasuinnermi suliartortitsillunik tikisitsinnissaanut ajornakusoortitsinerulerpoq Fuldstændig forkert. ajorluinnerpoq isumaqarpunga takornariilerinerup iluani suliatigut aallutiinnassagikut aammalu sulisut takornarianik sulliissilluarnerpaat sulisorissagikut tassami maakkami takornariat akilersimasaminnik sullinneqartariaqarput Få den vare, vi har betalt for. Ja, så kan jeg byde velkommen til jer. Jes Bertelsen, formand for SIK, Thomas Tyt Mogensen fra Grønlands Erhverv. Jes Bertelsen, lad mig begynde hos dig. Der er ikke generelt overenskomster inden for turismebranchen eller for guiderne, så du repræsenterer ikke de ansatte i turismen i dag, men er her som formand for SIK. Hvad siger du til, at det er nødvendigt med udenlandsk arbejdskraft for at tilfredsstille behovet i erhvervet? Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men turisme er jo ganske nyt her i dette land. Og vi må huske på, at det kun er en sæson, 3-4 måneder, at vi har så mange turister. Og turisterne er vokset inden for de sidste 2-3 år, efter at Greenland er begyndt at flyve direkte fra Reykjavik til Ilulissat og blandt andet Sydgrønland og Nuuk. Men eksempel, vi var i Italien, hvor vi så oplevede, at der var mange af dem, der gik på universiteterne, som man brugte som guider i sommerperioden. Og jeg tror, det er nogle af de ting, som man skal kigge på. Er der mulighed for, at vi kan bruge det, dem, der er under uddannelse, i den korte periode, der er på 3 måneder. Og det er jo klart, der er ikke nogen overenskomster inden for det her område PT. Og man kender reelt ikke, hvor meget de får i løn og deslige. Og hvis de studerende andre selvfølgelig kan få en sommerjobs, som giver mere, som giver de der 3 måneder, så er det klart, det er de vælger. Men jeg mener klart, at det er noget, man skal kigge på, og det er noget, vi skal arbejde sammen om, at bruge så mange hjemmehørende arbejdskraft inden for turisme. Det er jo vigtigt for os alle. Det er jo skatteindtægter, vi også snakker om, så alle burde være interesserede i at bruge hjemmehørende arbejdskraft inden for turisme. Ja, vi skal lige holde fast i, at de udlændinge, som kommer her til Grønland og arbejder, de betaler jo også skat i landet. Men det er klart, at nogle af pengene tager de jo selvfølgelig... Og nu har vi nogle skatteregler mellem Danmark og Grønland, som gør, at det er... Ja. Thomas Mogensen, hvordan ser I Grønlands erhverv på det her behov for udenlandsk arbejdskraft i turistindustrien? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at det er jo et problemstilling, at vi har så høj en arbejdsløshed, og vi så ikke selv kan... Men det handler også om kvalifikationer, som jeg siger. Og det er et problem at finde folk, der kan engelsk og leve op til de kvalifikationer, som turistbranchen har behov for. Og det er noget, vi må arbejde på at forbedre de vilkår.
Men det nytter ikke noget, at vi stopper op og bremser en udvikling i turismesektoren nu ved at begynde at lægge hæmmende faktorer ind for erhvervslivet. Det skal netop være nemmere for erhvervslivet at drive en turismesektor. Vi skal have bedre rammevilkår. Vi skal have bedre vilkår for at få den arbejdskraft, man skal bruge, mens man har den. Kan du nævne nogle konkrete ting, der kunne blive bedre for, at det kunne være nemmere at få arbejdskraft her i landet? Men vi har selvfølgelig også læst en ny strategi, og vi er glade for at se, at naalakkersuisut kigger på at lave bedre rammevilkår for erhvervslivet. Det er essentielt, at man ikke har store administrative problemstillinger, når man arbejder i erhvervslivet. Det skal være muligt, hvis vi skal udbygge en turismesektor, at få den arbejdskraft, man skal bruge, når man skal bruge den. Dermed ikke sagt, at vi ikke skal bruge så meget af vores egen arbejdskraft som overhovedet muligt. Det har vi alle sammen interesse i, og jeg tror heller ikke, der er ret mange arbejdsgivere, der ikke er interesseret i at bruge lokal arbejdskraft, hvis de har muligheden for det. Okay. Vi hørte her Jackie Simuth fra Sydgrønland fortælle, at han har i hvert fald sagt til KNR, at hvert år, når han skal ansætte sine folk, så skal han igennem et stort bureaukratisk arbejde med at søge tilladelse osv. Er det et problem, som I kender til i foreningen? Det er problemer, vi hører fra nogle af vores medlemmer, ja, at man skal igennem et større bureaukratisk system. Og det gælder selvfølgelig både med det bureaukratiske system, man har her, men vi har jo også en dansk udlændingelov, der giver nogle problemstillinger i den henseende. Så det er helt klart et problemstilling. Vitus Rujakitok, de her medarbejdere, hører vi i branchen, er en af brikkerne til ligesom at skal rykke turisterhvervet. Hvad gør I? Vil du være med til at se på vilkårene for at få arbejdskraften lettere tilgængelig her i Grønland? Lad os lige holde fast i den kritik, som Jackie Simuth har rejst. Den beror på en misforståelse af, hvad naalakkersuisut arbejder på. Lad os sige, at vi med overtagelse af hele lovgivningen omkring udlændingeområdet, der vil netop sagsbehandlingen af ansøgninger på visum og arbejds- og opholdstilladelser være forkortet i og med, at Grønland vil overtage kompetencen forhåbentlig i det næste par år. Når det sker, så vil servicen blive forbedret i forhold til ansøgninger og med hensyn til at få de nødvendige opholds- og arbejdstilladelser. Så jeg synes, de beror på en misforståelse, den kritik, der kommer, fordi den principbeslutning, der ligger i forhold til regulering af udefrakommende arbejdskraft, skal jo ses også i det store billede, at når vi overtager udlændingekompetencen, så vil Grønland være bedre i stand til at kunne sagsbehandle. Så på den måde vil turistoperatørerne jo ikke opleve, at der bliver en længere sagsbehandling. Tværtimod arbejder vi på at forbedre servicen. Når det er sagt, så vil vi selvfølgelig også på et oplyst grundlag se, om de turistoperatører, der er i landet, om de nu også lever op til vores skattelovgivning i forhold til opholds- og arbejdstilladelser osv. Så det er en udredningsarbejde, der har været i gang de sidste par år, og som kommer her i løbet af efteråret. Så lad os se, om hypoteserne holder, om hvorvidt udenlandsk arbejdskraft ikke lever op til vores skattelovgivning. Det må komme an på en prøve. Men det, som Jackie Simuth taler om, det er jo et problem, som ikke er nyt for ham, som han har arbejdet med hver eneste år. Og man kan sige, at I arbejder på at overtage den her fra Danmark af, men det kan jo godt have nogle lange udsigter. Bør man ikke gøre mere med det samme for ligesom at sætte gang i det? Det er jo en meget vigtig del af jeres holdbarheds- og vækstplan. Vi har netop sendt et konkret lovforslag, der går ud på, at vi kommer til at justere på en lang række love. Det netop har med udlændingelovgivningen, der også berører integrationslovgivningen osv. Så der vil være en lang række elementer, som Grønland vil skulle opdatere sig på. Så vi kommer ikke til at vente længe. Det er noget, som allerede vil træde i kraft ved årsskiftet, så fremt Inatsisartut behandler sagen færdigt i løbet af efteråret. Så det du siger, det er, at han kan roligt arbejde videre med sin forretning. De kommende år vil forholdene blive bedre og lettere for ham i forhold til den arbejdskraft, han skal bruge af udefrakommende?
Det er ikke vores intention, at det skal være sværere at drive forretning i Grønland som udgangspunkt. Det er heller ikke som turistoperatør. Tværtimod har vi jo forbedret rammerne omkring virksomheder og selskaber for netop at gøre det så lettere for mennesker som Jackie Simo at drive en forretning i Grønland. Hvad siger du til det, Thomas Mogensen? Det bliver lettere fremover. Tror du, det kommer til at holde? Jamen, det ser vi da frem til, og det vil vi da håbe, at det sker. Vi er måske ikke helt enige i, at nogle af de lovforslag, der ligger nu her, klar, der skal komme i høring, og som så vil komme på eftersamlingen, er forbedrende vilkår for erhvervslivet. Vi ser faktisk en del af dem, hvor vi mener, at der er konkrete problemstillinger, også langt ud over turismeområdet, men generelt. Vi er nødt til at kigge på rammevilkårene for erhvervslivet og gøre det nemmere. Vi er nødt til at gøre det attraktivt at være selvstændig og drive virksomhed, for det er det private erhvervsliv, der skal trække væksten i Grønland, hvis vi skal ud og løse det her problem med den 1 milliard, vi står og mangler. Kan du komme ind på mere konkret på, hvad er det for nogle ting, der skal gøre det lettere at være selvstændig i Grønland? Kan du nævne nogle konkrete ting? Jamen, vi har nogle ting omkring skatteregler, vi har nogle ting, som gør administrativt på skatteområdet. Skal man bruge relativt lang tid på det. Vi har nogle rammevilkår inden for nogle af de andre brancher, blandt andet på råstofsektoren, hvor der i hvert fald er nogle problemstillinger. Så vi ser det her nye lovforslag, der er på for at stramme, som en problemstilling til at få arbejdskraft. Blandt andet til turismesektoren, men også til andre sektorer. Det er jo ikke kun turismesektoren, der mangler arbejdskraft. Vi har fiskeri, der også har problemstillinger. Vi har byggeri, der også har de problemstillinger. Og vi ønsker alle sammen, at det skal være grønlandsk arbejdskraft. Men det løser ikke det nuværende problem lige nu og her. Jesper Bertelsen. Jamen, jeg er ikke helt enig med ham, at med hensyn til skattelovgivningen, at det gør det sværere, fordi vi i Danmark, der er skattelovgivningen noget mere kompliceret end den skattelovgivning, vi har her i landet, som er noget mere simpel end den skattelovgivning, man har i Danmark. Så det er jeg ikke enig med dig i. Men det skal ikke være sådan, at det lyder som om, det skal være nemmere at få tilkaldt arbejdskraft udefra. De mener, jeg er forkert. Jeg mener, det er vigtigt, at vi på alle måder skal bruge hjemmehørende arbejdskraft. At man så giver dem nogle rammevilkår, som gør, at det bliver bedre at arbejde med turister. Men som sagt, det er vigtigt, at vi bruger de hjemmehørende arbejdskraft, som kan inden for turisme, som jeg også nævnte. Det kan være studerende, det kan være dem, der går på universitetet og deslige. Og så, det er som om, at alle grønlændere ikke kan snakke engelsk. Altså, Gud bevare mig vel. Altså, vi har ungdommen her i Grønland i dag, mange af dem er tredjesproget, så hvis man vitterligt tager hånd i hanke med det og laver en langtidsplanlægning, så tror jeg, at det er muligt, at man kan bruge hjemmehørende arbejdskraft inden for turisme på det der korte periode på 2-3 måneder. Vitus, vi skal lige tilbage til dig. Det er jo to modstridende holdninger, vi har her. Det skal ikke være sværere, det skal være lettere. Hvad side hælder I til i Naalakkersuisut? Altså, vi har en klar erklæret mål om, at turismeerhvervet skal indbringe væsentligt større indtjening til landet. Det indebærer, at erhvervet skal understøtte lokalsamfundene, regionerne og hele landet, ikke kun i form af indtægter, men også i forhold til at forbedre vores infrastruktur, fordi det hænger jo sammen med tilgængeligheden af at komme til Grønland. Der er infrastrukturen jo essentiel. Hvis man skal få flere til landet, så er vi nødvendigvis også nødt til at kigge på, hvordan vi kan få flere internationale turister direkte til Grønland, men også i forhold til havnefaciliteterne. Men det er jo ikke gjort alene ved det, fordi når infrastrukturen er mere smidig, så skal vi jo have hoteller, restaurationer og alle de servicefag forbundet med turismen. Hvis vi skal formå at få flere til landet, så skal tilbudene jo også tilsvarende også øges. Det er korrekt, men gør det ikke indtryk på dig, når Thomas Mogensen står og fortæller, at det som de ser, at
kommende lovforslag på efterårssamling faktisk ser ud til at gøre det sværere at drive virksomhed i Grønland? Det må stå for deres egen regning. Jeg synes, vi har gjort en lang række tiltag med hensyn til erhvervslovgivningsrammerne for at gøre det nemmere at drive virksomhed i landet. Og det tiltag, der ligger inden for erhvervsudviklingsområdet alene, og så omkring den nye koncessionslov, som Inatsisartut også har godkendt, har jo også gjort det nemmere for turistoperatørerne at få arealansøgning, og dermed også at kunne tilbyde flere aktiviteter. Så jeg kan slet ikke på nogen måde forstå og se, hvor GI's kritik går ud på. Tak for den kommentar. Nu skal vi videre til et andet emne. Der er nemlig brug for jer ude bag ved skærmene, hvis der skal skabes flere arbejdspladser. Flere turistselskaber efterlyser nemlig lokalt initiativ, og at lokale starter egen virksomhed, der gerne vil sejle i kajak med turisterne, finde gode fiskesteder eller vandre med turisterne på fjeldet eller på isen. Og velkommen til dig, Bjarne Lybert fra KNAPK, og dig, Jon Krog, du er medejer af Touring Greenland. Men lad mig lige begynde hos dig, Thomas Mogensen. Ifølge Grønlandsbanken, så får banken relativt få henvendelser fra folk, der gerne vil starte virksomhed inden for turisme. Har du nogen forklaring på det? Der er ingen tvivl om, at vi ser det faldende turismetal de sidste par år. Og så er det også hele problematikken om, at man har en relativt kort sæson, så man skal jo op på en vis kritisk masse, før man ligesom kan få det drevet i gang til, at man har en reel indtægt, der kan brødfødder hen over hele året. Og det tror jeg er en af de elementer, der skræmmer folk væk. Jon Krog, du driver et turistselskab her i byen. Hvordan ser du problemet omkring den korte sæson? Er det det, der er problemet inden for turistsektoren? Det er det nu, og det vil det være et stykke tid nu. Det er der ingen tvivl om. Vi har ikke nok turister nu, men vi kan se et boom på vej, og jeg er sikker på, at dem, der står og venter, er det ved at være den rette tid. Vi har været lidt for tidligt ude, så derfor så er vi også alle sammen nødt til at have fuldtidsjob ved siden af, for at kunne få det til at løbe rundt. Men jeg er sikker på, at inden for de næste par år, så vil vi kunne se, at der kommer en helt anden tilvækst og en helt anden type turister, end vi har haft før, som lægger penge på en helt anden måde, end vi har set før her i Grønland. Det er slet ikke tvivl om. Og hvad er det så vigtigt, at Naalakkersuisut tager hånd om, hvis folk skal kunne leve af det her? Jeg tror, for det første, så skal vi begynde at beslutte os for, hvad er det for en slags turister, vi gerne vil have. Og så for at anfægte dit indledningsspørgsmål, det var baseret på noget statistik, som ikke er særlig gammel. Det er jo først for nylig begyndt at få noget brugbart statistik, ikke? Og det er rigtigt, at antallet af turister er faldet. Men hvad er det for en type turister? Overnatningerne, det er jo også interne overnatninger. Så i virkeligheden er det mere interessant at se de turister, vi har nu, hvor mange flere penge ligger de her. For jeg er ikke i tvivl, men jeg kan se på min lille geschæft, og jeg startede den, da de her afgifter på turister blev hævet. Jeg startede med at lave et krydstogtselskab, som faktisk var nødt til at lukke og tabte 300.000 på efter et år, ikke? Fordi at det hele det styrtdykkede. Men til gengæld så har jeg nu et vækst i en helt ny type turister, en adventure-turist, som kommer her for at få den der uspolerede natur, de simple oplevelser, som vil gerne ud med en guide, som ikke kan tale grønlandsk. Jeg har haft en fra Sydgrønland, en Abia, som kunne sige 4 ord på engelsk, ikke? Og de kom hjem og talte om en shaman, der kunne mærke vaner på at røre på vandet og sådan ting, ikke? Så det er en helt ny type turist, som lægger utrolig mange penge, men som har meget lave krav til infrastrukturen, og der passer Grønland som fod i hus. Men hvad skal Naalakkersuisut så gøre for, at folk, der arbejder inden for turisterhvervet de her få måneder, hvor de er her, for at man kan komme i gang og få oparbejdet noget professionalisme omkring det? Jeg vil sige, nummer 1, man kunne kigge over på Newfoundland, hvor man har lavet en outfitter-ordning, hvor de får nogle skattelemmelser, dem der arbejder med det. Ikke nødvendigvis arbejdsgiver eller virksomheden, men dem der arbejder med det, de betaler en anden type skat, og de har nogle dagpengeordninger i vinterhalvåret, som gør, at man kan fastholde sine medarbejdere. Fordi i år, jeg skal starte forfra hvert år med nye guider. Forfra træning, så de første 2 måneder af sæsonen, det duer ikke. Og så vil jeg så også sige, i år for eksempel, der har vi fået de første henvendelser på noget, der er rigtig spændende. Vi skal ud og kigge på noget whitewater kajaking. Og de kompetencer til at kunne have den slags turister op og afholde den slags events, findes ikke på Grønland. Det er ikke studerende fra Danmark, der gør det. Ja. Men lad mig lige bringe den over til Vitusujakitok omkring det her med at kigge på Newfoundland eksempelvis, hvordan man gør her. Arbejder I på at tage hånd omkring det her problem, at indtjeningen for dem, der arbejder i turistsektoren, ligger på en meget, meget kort område? Det er det. Altså, tidsfaktoren er meget væsentligt, når vi snakker om turisme.
omkring finansieringsmuligheder til at kunne optage lån og garantere til at starte på en ny virksomhed. Det har vi jo muliggjort blandt andet ved det samarbejde, som vi har med den danske Erhvervs- og Vækstministerium med hensyn til lånefaciliteter i Nordisk Investeringsbank og den Europæiske Investeringsbank, og så med Vækstfonden. Så vi har gjort en masse for, at rammerne omkring finansiering også er i orden med hensyn til at starte en ny virksomhed og nogle nye aktiviteter. Fordi det er jo rigtigt, som der bliver sagt, at det er jo ikke lige til at starte på nogle nye aktiviteter inden for turismen. Det skal jo understøttes af en lang række ting, for at de kan løbe op økonomisk. Så jeg synes, vi har gjort en masse med hensyn til finansieringsrammerne, men på lovgivningen omkring skatteforhold, der må jeg erkende, at vi mangler at gennemføre en gennemgribende reform omkring skatteområdet, hvor iblandt afskrivningsregler og nogle mere favorable vilkår også er nødt til at blive gennemtænkt på, hvordan vi kan gøre turismeerhvervet mere rentabelt, end den er i dag. Så der ligger en masse uløste opgaver inden for skatteområdet. Men i den skattereform, der vil I også prøve at kigge, at det jeg hørte dig sige, at der vil I også prøve at kigge på, hvordan man kan gøre det rentabelt for folk, sådan at man kan få kombinere det her erhverv, som jo er meget aktivt i løbet af 3 måneder, og så sker der ikke så meget resten af sæsonen. Nej, men altså en del af opgaven går jo ud på, hvordan vi så kan benytte den kapacitet, der er i landet med de eksisterende turismeerhverv på, hvordan vi kan følge de perioder, hvor der ikke kommer så mange turister. Der må vi tænke nogle nye tanker på, om hvordan vi kan gøre det mere attraktivt at komme til Grønland, også i vinterhalvåret, således at alting ikke kun sker i sommerperioden. Bjarne Lybert, vi hørte før Jon Krog fortælle, at han var rigtig glad for folk, der kunne tage ud og vise turisterne, hvalerne og den slags ting. Dine medlemmer, de kender jo om nogen naturen. Ser du muligheder for dine medlemmer inden for turismeerhvervet? Vi har allerede medlemmer, som forsøger at opkvalificere sig og forsøger at tilpasse deres for eksempel fartøjer til at kunne sejle med turister. Og vi har også medlemmer, som forsøger at opkvalificere sig med sprog og med andre kvalifikationer. Blandt andet Vitus Bror er lige blevet færdig som arktisk guide, som også er vores medlem. Så der er også potentiale i at bruge den grønlandske fangst- og fiskerikultur som turistattraktion. Tak. Sidste spørgsmål til dig, Jesper Bertelsen. Vi hørte tidligere, at de ansatte ikke er organiseret i fagforeninger i turisterhvervet, og det her erhverv skal så være et af de på sigt bærende erhverv i Grønland. Hvad ser du af udfordringer på det her område for at få det organiseret måske? Så vi må sige, at turisme er, det er ikke noget nyt, men som sagt har der ikke været så mange turister her de sidste par år, men her for de sidste 2-3 år, der er turisterne virkelig begyndt at komme her til landet. Og derfor er det jo vigtigt, at man går ind og kigger på med hensyn til uddannelse og via uddannelse. Men som sagt, vores medlemmer kan jo ikke leve af en løn på 4 måneder. Det er jo fuldstændig umuligt. Så pt. er det jo en arbejde, som man reelt skal gøre ved siden af. Men der er jo også den pointe, at mange af vores medlemmer desværre på visse områder er deltidsansatte, for eksempel inden for fiskeri og andre områder. Og derfor kan man efter min mening også begynde at kombinere de ting, hvor man arbejder et andet sted i måske 8 måneder, og så får mulighed for at arbejde inden for turisme i 2-3 måneder. Det er blandt andet sådan nogle ting, som vi skal snakke om med arbejdsgiverne, med GE, og nu så kan, hvordan og hvorledes strikker vi en holdbar
situation over for vores medlemmer, over for de mennesker, som skal leve af det. Og det er nogle af de ting, som vi medierne skal kigge på, hvordan vi kombinerer nogle af vores medlemmer, som kun arbejder i visse perioder. Tak. Ja. Og en kort replik for dig, Thomas Mogensen. Hvad gør I for, at dem, der arbejder i turismeerhvervet, har ordnet forhold inden for din forening? Jamen, som jeg siger igen, altså der er jo mange, der kommer ind og ud, så det er ikke et sted, hvor vi har nogle overenskomster. Men vi er selvfølgelig villige til at gå i dialog med interesseorganisationer, lønmodtagerorganisationer og naalakkersuisut om at finde nogle ordninger, som kan tilpasses og gøre det attraktivt for at få flere mennesker ind i turismesektoren. Jeg vil også lige sige, at vi er glade for nogle af de tiltag, som de laver. Altså det her med koncession, så muligheder for turisme, det er jo klart forbedring af rammerne for turismevilkår. Men der er bare lang vej endnu. Der mangler en masse ting endnu. Godt. Tak for den kommentar. Og tak til gæsterne for den her runde, og tak til dig, Eske Bertelsen. Naalakkersuisut satser altså på, at landingsbaner og forhåbentlig billigere billetpriser vil tiltrække flere turister. Men når turisterne så er her i Grønland, skal der også være noget for dem at se på. Noget af det, som turister rigtig gerne vil se, det er store hvaler. Og Jon Krog, ja, tak Lars. Du arbejder jo med turisme her i Nuuk, og noget af det, som dine turister de gerne vil se, det er de her hvaler. Så derfor er du ikke så glad for hvalfangsten her. Prøv at forklare det. Jeg har sådan set ikke noget mod hvalfangsten. Jeg har bare noget mod, den foregår lige foran hoveddøren til, hvor vi har vores gæster. For der er ikke nogen tvivl om, at nummer 1 på alle vores turisters, langt de fleste af vores turisters ønskeliste, det er altså at komme ud og se hvaler. Og vi har dem, der spørger, jamen, hvorfor skal det lige være nu, du kan se pukkelhvaler masser af vejen, hvorfor lige på Grønland? Det er fordi, vi har nummer 2 vigtige ting, som der næsten ikke er nogen tilbage i verden. Det er, at der er ikke så mange andre. Så hvis du vil se hvaler på Island, så ser du sammen med 12-15 andre både fulde af folk, og du skal være heldig for at få dem for dig selv. Så der kommer altså folk herop, som har den eksklusive oplevelse med vores hvaler, og de betaler rigtig mange penge for at komme herop. Så det, der er udfordringen, det er, at vi gik fra at have 19 standpladshvaler, 75% chance for at kunne vise hvaler, til at vi ikke har nogen flere, og jeg tør slet ikke sige, at vi har hvalsafari på programmet længere. Bjarne Lybert, det her, det spiller jo ind og har indflydelse i forhold til dine medlemmer. Er hvalfangsten så vigtig her i Nuuk, at man ikke kan flytte den andre steder hen? Grønland har en kvote på 10-12 pukkelhvaler årligt, hvor de 2 af dem de er tildeles fangere fra Nuuk. Med hensyn til at tage andre steder hen end der, hvor hvalerne er, det er jo et spørgsmål også. Men man skal også tænke på, at hvalerne og mange andre dyr jo flytter deres udbredelsesområde længere og længere nordpå, og det kan også spille en rolle. Hvis hvalfangerne skal tage længere ud, så skal de jo også have mulighed. Så er det også en ekstra omkostning i forhold til brændstof, i forhold til transport og i forhold til mandskab. Så hvis det skal flyttes længere væk, så skal det også være mulighed for, at man kan oprette behandlingssteder, eller steder, hvor man kan behandle fangsten længere steder med udstyr til det. Men når en fanger fanger en sådan hval her, så må der jo være en betragtelig økonomi i det. Kan du kort skitsere økonomien, hvis man fanger en pukkelhval? Det er lidt forskelligt afhængigt af, hvor stor hvalen er, hvor meget kød man får ud af det, og hvordan markedet er. De bedste indtægter fra en pukkelhval ligger omkring 100.000, hvor man så skal trække mandskabsudgifter og brændstofudgifter, udgifter til udstyr. Der er jo internationalt krav til, hvordan hvalfangst skal udføres. Og det er jo fiskerbåde, som fisker resten af året, og som kun fanger hvaler nogle tider af året. Det er jo ikke deciderede hvalfangerbåde, vi har her. Så de skal virkelig regne på det, når de skal fange hvaler. Jon Krog, der er tale om mange penge for den enkelte fanger og for industrien på de her hvaler. Er de virkelig flere penge ved at tage ud og vise dem til turisterne? Ja, det er jeg slet ikke i tvivl om. Altså vores lille pokerjolle, der omsætter vi mere end det der på at se hvaler. Og det er den ene pointe. Hvis man er i tvivl, så kan man bare kigge alle andre steder i verden. Selv islændinge, ikke? De har sagt, at vi elsker at spise hval. Altså,
Men de har en stor industri. Dem, der før lå og sejlede skød dem, de tager nu og tager billeder af dem. Jeg synes bare, det er vigtigt at lige understrege en ting. Jeg er turismeaktør, jeg er jo ikke en miljøorganisation. Og jeg spiser selv hval, og jeg kan også godt selv lide hvalen. Det er slet ikke det. Og kan man spise en gris, kan man også spise en hval. Så vi er nødt til at lige skille de ting ad. Det er bare noget at gøre med, at hvis vi kan vise de her turister, de hvaler hen i Godthåbfjorden, så har vi bare et stort potentiale for at lave en masse penge. Og det er udenlandske penge, det er valuta, som det her land det skriger på. Og mod at vi skal sejle ud på den anden side af Cookøerne, for mere er det virkelig ikke, vi kræver. Thomas Mogensen, her er det to erhverv, der kolliderer med hinanden omkring udviklingen af turisme. Hvilket af dem ser I flest udviklingsmuligheder i? Ja, der er ingen tvivl om, at med de kvoter, vi har på hvalområdet nu, og vi står nok ikke til at få flere hvaler, så i hvert fald ikke i international henseende, at turismen har det største potentiale. Men jeg mener ikke, at det ene udelukker det andet. Jeg mener, at det må være en dialog mellem de her to erhverv. Man må kunne finde ordninger, hvor man kan tilpasse og sige, at vi har nogle områder, hvor man sejler i og kigger på hvaler, og så har vi nogle andre områder, hvor man sejler i og jager hvaler. Det må være muligt at finde løsninger, og det skal selvfølgelig være løsninger, der tilgodeser både turismeerhvervet og fangererhvervet, således at den ene ikke får det nemme område, den anden får det, men at man mødes på midten. Men det er dialog, der er vejen frem her. Hvad siger du, Vitus Rojakitok? Altså tal fra Island, som I jo bruger som et godt eksempel i mange andre henseende, det viser, at 27,5% af turisterne de sidste sommer tog ud og så på hvaler på Island, og det er jo et betragteligt antal. Island har rigtig mange turister. Vil naalakkersuisut tage skridt til at beskytte lokale attraktioner, som eksempelvis hvalerne her i Nuuk, for at udvikle turismeerhvervet? Nej. Vi har ingen aktuelle planer om at, omlægge vores levevis af traditioner og kultur, for at man inden for måske en meget kort periode skal tilgodese nogle enkelte aktiviteter. Der må erhvervet jo, eller branchen jo også forstå, at man er nødt til at indrette livet efter, hvordan livet foregår i Grønland. Vi skal jo ikke omlægge hele vores fiskeri- og fangstkultur eller erhverv, for at der kan komme en båd eller to i en fjord. Sådan skal det ikke være, men der skal være en sameksistens på, at man understøtter og skaber de synergier, der skal til. Om det så udelukker det ene frem for det andet, det vil jeg ikke arbejde på. Der vil jeg tværtimod appellere til, at man kigger på, hvor det er bedst at udbyde de aktiviteter andre steder. Hvis det netop er pukkelhvaler, så er der en væsentlig større sandsynlighed for, at man kan se det eksempelvis i Maniitsoq, og det er måske der, at man bør satse på at fremvise hvalsafari, i stedet for at man skal tilrettelægge nogle særlige fangstperioder. Altså sådan mener jeg ikke, vi kan byde på vores eksisterende erhverv. Men det må jo komme an på en dialog. Okay. Men Vitus Rojakitok, det er jo jeres plan. Det er jer, der skal finde den 1 milliard på budgetterne ude i 2030, og det er jo her i Nuuk, I bygger lufthavnen og forventer flere turister. Men I er altså ikke parat til at gå ind og sige, nu må den her hvalfangst flyttes et andet sted hen. I må stadigvæk fange hvaler, men det skal foregå et andet sted. Jeg vil slet ikke gå ind i den diskussion, fordi jeg synes ikke, den er relevant for mig at prøve at lave om på hele fangsterhvervet. Det synes jeg må bero på prioriteringer på, hvordan vi ser på den del af vores tradition og kultur om at fange hvaler. Det må, jeg mener ikke, at det handler om at udelukke noget, men at man tilrettelægger aktiviteter, så det også kommer fangererhvervet til gode. Det er nok det, man skal arbejde efter. Ja. Men er det ikke svært at udvikle turismen, hvis man ikke vil gå på
det handler jo netop om at omstille sig til et andet erhverv. Handler det ikke netop om at gå på kompromis med den levevis, man har, og så sige, okay, nu bliver vi nødt til at prøve noget andet, hvis vi skal have økonomi i det her? Jo, men altså, jeg vil slet ikke udelukke, at der er behov for at nytænke tingene, men ikke i forhold til at omlægge et erhverv for at tilgodese en sejlads til at sige på hvaler. Der må jeg nok sætte lidt mere perspektiv i tingene, og måske også proportionere, hvor sandsynligheden er størst for at sige på hvaler. Man kan se dem i Maniitsoq, Jon Krogh. Hvad siger du til det? Der er ikke lagt op til, at det bliver, skal bakkes op af noget lovgivning. Hvad siger du til udmeldingen her? Det er jeg selvfølgelig ked af. Nummer 1, så er jeg selvfølgelig ked af, at vores erhverv bliver sammenlignet med 2 joller og en lille fjord. For vi er altså ret mange flere, der laver ret mange flere penge på det. Det er nummer 1. Nummer 2, så vil jeg sige, at vi har ikke skudt de pukkelhvaler i 54 år, så det er ikke nogen omlægning af erhvervet. Den blev åbnet for kvoten for 4 år siden, og så skød man vores 19 standpladsvaler, vi havde her i fjorden, ikke, som det første. Så jeg er ikke særlig enig. Vi kan godt tage det til Maniitsoq, de trænger også til en turismeudvikling deroppe, men I skal bare forstå, der er så mange turister på vej herop, så det er ikke noget med at sidde og sige, nu skal vi have turister til et område eller til et andet. Der kommer så mange, så vi får travlt over hele linjen. Så hvis vi har hvaler i Nuuk, så får vi x 1000 besøgende i Nuuk. Hvis vi har dem i Maniitsoq, så får vi dem også i Maniitsoq. Så at stå og sige, at lad os lige bare udelukke hvalsafari her i Nuuk, for så tager vi Maniitsoq, det er bare dumt, hvis vi gerne vil have nogle penge i kassen. Bjarne Lybert, KNAPK, kan det virkelig passe, at I ikke kan gå ind i en dialog her og så sige, okay, så fanger vi hvalerne et andet sted? Ja, man skal også tænke på, at der allerede er uddelt 16 koncessioner til turismeaktører rundt omkring i landet, som også berører vores medlemmer, som driver ørredfiskeri og jagt i de samme områder. Så hvis man også skal inddrage det her jagtområde, som ligger tilpas afstand fra vores medlemmer, så skal det jo en forhandling til, så skal det en kompensation til, for eksempel i form af et sted, man kan behandle fangsten længere væk fra byen, end det man ellers har gjort. Men kan I ikke netop bare skyde dem ud ved Kukøerne, som der bliver foreslået? Altså, hvalfangst, som jeg sagde før, hvalfangst foregår ikke med rigtige hvalfangerbåde. Det foregår med fiskefartøjer, som fisker resten af året, og som fanger hvaler nogle perioder af året. Og når det skal foregå ud, hvor der er høj sø, og det er store hvaler, vi har med at gøre, så skal der andre fartøjer til. Så det er ikke noget, man lige gør. Kompensation fra turismeerhvervet eller andet. Ser I nogle muligheder for det, Jon Krogh? Okay. Det kunne vi sagtens forestille, især fordi beløbene ikke er så store. Altså, jeg ved, en af mine rejseagenter i USA, Wilderness Travel, mener jeg var, de havde ikke noget problem med at sponsere vores 2 hvaler hvert år. Jeg tror bare, at der er et andet ting også, vi skal huske på. Det er, altså, vi kan jo godt lide at spise hval, ikke? Altså, og derfor så kommer og sige, nu køber vi alle licenserne, vi har til hvaler. Så har vi et andet problem, hvis vi bare rejser, ikke også? Så det kunne vi godt. Det er vi også indstillet på. Thomas Mogensen, vi skal bevare kulturen, vi skal ikke ændre vores levevis. Dem, der kommer udefra, de må tilpasse sig. Hvordan ser I på det i Grønlands Erhverv? Jeg tror, det er en dialog hele vejen rundt, fordi altså, man kan ikke få nogen forandring eller lave noget udvikling, hvis ikke der sker nogle forandringsprocesser. Men det betyder jo ikke, at det er på bekostning af kulturen. Altså, vi kan tage Island, som du selv har nævnt som et glimrende eksempel. Island får noget, der ligner 1,5 million turister om året. Det har altså ikke kostet noget på den islandske kultur. Man har stadigvæk været i stand til at bevare de oprindelige ting, som man gør i Island, og den måde, man lever på i Island. Og det vil vi også kunne gøre her. Selvfølgelig vil jeg siger ikke, at der ikke er enkelte steder, hvor man må gå på kompensation, men man kan sagtens finde en mellemvej, hvor man arbejder sammen med oprindelige erhverv og nye erhverv. Og vi bor i et meget, meget stort land, der burde være plads til os alle sammen. Godt. Lad det være den sidste kommentar for den her runde. Tusind tak til dig, Jon Krogh, Tourism Greenland, Thomas Mogensen fra Grønlands Erhverv, og også tak til dig, Bjarne Lybert fra KNAPK.
Om lidt skal vi høre politikernes holdning til problemerne. Men inden da skal vi lige høre, hvordan formanden for Økonomisk Råd, Torben M. Andersen, kigger på udfordringerne. Det oplagte, det er transporten, men så har man, når så folk er kommet, hvad er det, de kan se på? Og der er det jo ikke nok, at man kan sige, at naturen er fantastisk, fordi der skal være nogle muligheder for at komme ud i naturen, eller nogle aktiviteter knyttet til det. Så der er sådan en helt bred vifte fra, hvor skal de bo, hvad er der restauranter eller cafeterier, eller hvad nu de skal spise, og hvad er der forskellige tilbud til ekskursioner, ture osv. Er der guider, kan guiderne tale engelsk, og dermed at turisterne føler, at de samlet får et godt produkt. Det vil jo typisk være turister, der kommer på grund af naturen, og dermed er der der er en aktivitetsting knyttet til det. Det er jo ikke sådan strandferie, det er, hvor man skal have nogle aktiviteter, og derfor er det vigtigt, at man kan tilbyde de aktiviteter, og folk ikke bare sådan står i lufthavnen og hvad så. Og så kan jeg byde velkommen til dig, Tilly Martinussen fra Demokraterne, og Jens Erik Kirkegaard fra Siumut. Velkommen til. Jens Erik Kirkegaard, lad mig starte med dig. Torben M. Andersen, han siger her, at det er vigtigt, at der er et produkt for turisterne at komme efter. Og nu har vi lige overvejet debatten med hvalerne her i Nuuk. Er Siumut villig til at beskytte de her vigtige attraktioner, hvor det er helt centralt, hvor turisterne forventer sig at komme? Jeg tror, at det er vigtigt, at der er forståelse for, at der er to forskellige erhverv, der snakker om. Og begge erhverv er vigtigt for Grønland, både for os, der bor her, men også for fremtiden. Derfor er vejen her en dialog. Jeg tror sagtens, man kan finde ud af en måde at gøre det her på, hvor man både har den der kulturelle tradition med at spise hvaler. Det er en vigtig del af vores kulturarv, men samtidig har vi også en ny erhverv, eller en erhverv, som vi gerne vil fremme. Men hvordan man så løser det, på nuværende tidspunkt har vi ikke planer om at skulle beskytte den ene mere end den anden, men vi vil gerne at parterne i dialog med hinanden finder en løsning på det her. Jeg tror, at man som politiker skal prøve at sætte nogle rammer, sådan så at aktørerne kan finde en løsning på det her. Men de rammer kunne jo godt være, for eksempel i den aktuelle problematik her, at her fanger vi ikke hvaler, for der er turisme, herover fanger vi dem. Men det er I ikke villige til at kigge på? Ikke på nuværende tidspunkt. Det er ikke noget, vi sådan har debatteret endnu i Siumut. Derfor er det også svært at udtale sig om hvad Siumuts holdning er til det her. Men udgangspunktet er, at vi har ingen planer om at skulle beskytte den ene frem for den anden. Men vi vil gerne, at parterne skal i dialog med hinanden og finde ud af, kan man have en samme eksistens med hvalsafari, men også noget hvalfangererhverv. Tilly Martinussen, Demokraterne. Vil I sætte hårdere ind for at beskytte turismen, for at udvikle det, i forhold til, at det er en vigtig del i holdbarheds- og vækstplanen, at turismen bliver udviklet og kommer til at bidrage noget mere i økonomien? Vil I gå hårdere til værks for at efterkomme de krav, som vi hører fra turistoperatørerne? Altså, det kan jo sige så enkelt som, at vi mener, vi kommer til at miste omkring 1 milliard, hvis ikke vi får i 2030, som går til skoler og som går til omsorgsvægtede børn og hjælpe dem. Og vi har jo, som vi har set på det seneste, brug for rigtig mange flere midler og ressourcer. Så jo, vi er pinedøde nødt til at udvikle nye erhverv. Når det så er sagt, så hele den her diskussion omkring hvalfangeri, jeg kan slet ikke forstå, at det ikke er muligt igennem dialoger. Jeg er heller ikke sikker på, at det ikke er det. Det kan også være, at det er, fordi vi ikke har fået debatteret det endnu, eller erhvervene ikke har fået debatteret det med hinanden endnu. Jeg kan slet ikke forstå, at det skal sættes så skarpt op imod hinanden. Og det tror jeg heller ikke, det bliver. Jeg tror da sagtens, at de selv kan finde en god løsning på det. Det virker jo, hvad skal man sige, umiddelbart fornuftsstridigt, at man ikke kan sejle en time længere, kan man sige, for at fange den der hval der, sådan så man får både, lad os sige, 300.000 ud af den i turisme eller sådan, og 100.000 for fangerne. Altså. Så det burde jo være en win-win, kan man sige. Ja, men det hørte vi så, at det var tilsyneladende svært at blive enige om, og fangerne så gerne, at de blev kompenseret, hvis de skulle sejle længere væk og mistede et fangstområde. Hvordan ser I det? Vil I så gå ind og kompensere dem eksempelvis, hvis det er sådan for at beskytte en turistattraktion? Kunne man forestille sig det?
Altså, jeg synes jo, at fisker- og fangererhvervet på mange måder er rigtig godt beskyttet. Det skal det også være. Det er kulturbærende, og fiskeri for eksempel er vores største eksporterhverv. Så selvfølgelig skal de have gode vilkår, men det synes jeg nu nok også, de har i forvejen. Jeg tænker ikke, at det at sejle noget længere ud i den periode der nødvendigvis skal kompenseres. Det synes jeg ikke. Godt. På den her forårssamling, der stillede Bertina Larak et forslag om at sløjfe en regel, der er i øjeblikket for tilladelse til udefrakommende arbejdskraft. Det handler om, at når man søger en tilladelse hos kommunen, så hvis kommunen ikke har behandlet den inden for 14 dage, så er tilladelsen automatisk givet. Det forslag blev vedtaget i Inatsisartut som en Inatsisartut-beslutning af Siumut og IA. Jens Erik Kirkegaard, der er jo mange små skridt, der skal tages for, at naalakkersuisuts holdbarheds- og vækstplan hænger sammen. Og vi har hørt her i aften, at turistindustrien råber og skriger på den her arbejdskraft, der skal komme og knokle igennem for at udvikle det her erhverv. Er det så ikke et tilbageskridt, at I har lavet sammen med IA og gøre det endnu mere bureaukratisk at få udefrakommende arbejdskraft? Jeg tror, det er vigtigt at se på et helhedsbillede. Vi ved jo, at der er mange ufaglærte, som har jobsøgende her i Grønland. Og samtidig henter vi ud fra, for eksempel fra Asien, ufaglært arbejdskraft. For eksempel her til Nuuk, hvorfor kommer man ikke lige så godt hente den fra Bamut eller Upernavik, i stedet for hele vejen fra Asien? Hvis nu man gør sig umage med at finde den arbejdskraft, man har brug for, i stedet for at flyve dem op og give dem en bolig i Nuuk, kunne man ikke hente en lokal arbejdskraft fra ude på kysten. Vi ved jo, at der er mange af de ufaglærte, som gerne vil flytte efter et job, men de har hverken milerne til det, og har måske ikke en bolig i den by, hvor der er chance for at få et job. Men med den her ordning, der er der større chance for, at det lokale migrationssystem kommer bedre i spil, i stedet for at hente en hele vejen ud fra Asien. Men bør man så ikke gå den anden vej rundt? Er det rigtigt at hegne Grønland inde på den måde? Når nu erhvervene siger, jamen lad os nu udvikle det, så skal de lokale nok følge bagefter, når arbejdspladserne bliver skabt inden for erhvervet. Jeg tror, at den hele proces, som kommunen har brugt, det er at kigge på den lokale by arbejdskraft. Det bliver efterspurgt. Vi har ikke nogen, vi må hente en udefra. Men vi må kigge på hele landet, fordi som jeg sagde, der er jo mange, der gerne vil flytte til et andet sted efter et job og måske et bedre liv, som man ikke har midler til i dag. Hvorfor skal man hente dem hele vejen fra Asien, hvis man kan måske hente dem fra Bamut eller Upernavik? Tille Martinussen, Demokraterne var imod det konkrete forslag, som jeg taler om her, som jo gør det mere besværligt, og som Grønlands Erhverv har udtalt sig om tidligere meget negativt. Det har også været fremsat tidligere, men blevet forkastet. Nu er det så stemt igennem. Hvad er jeres holdning til sådan et lovforslag og den udefrakommende arbejdskraft? Altså vores holdning er, jeg forstår jo godt, at man gerne vil bruge hjemmehørende arbejdskraft. Men hvis man kigger på vores statistikker, på hvor stor en andel af vores befolkning, der har nogle misbrugsproblemer eller nogle sociale problemer, så er der allerede en del af arbejdsstyrken der, som vi jo i virkeligheden godt vil have i spil, men som vi ikke får i spil, tror jeg, uden et meget gennemgribende løft, kan man sige, som vi stadigvæk mangler fra politisk hold og sørge for at bliver gennemført. Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg synes ikke, der er nogen grund til, at det skal være enten eller, og Demokraterne stemte jo imod, fordi vi ikke mener, at vi skal bureaukratisere unødvendigt. Og samtidig med det også sige velkommen til folk, der kommer fra alle dele af verden. Det er jo sådan, at resten af verden er global, og det er grønlænderne jo også. Altså, de er jo på Facebook, og de er på de sociale medier, de er på internettet, i rigtig mange steder, helt ude i bygderne på deres mobiltelefoner. Vi må indse, at vi er en del af den internationale verden, og så høste de erfaringer, som vi kan derfra, og få den hjælp, som vi kan. Selvfølgelig, når de kommer til, skal de respektere vores kultur, og det er også klart, at det er vigtigt for os at holde fast i det. Det forstår jeg godt, men jeg synes måske signalværdien i det der forslag, der var en af de helt store grunde til, at vi ikke kunne gå med til det. Og så yderligere bureaukratisering, når vi nu har til mål, at vi godt vil slanke den offentlige sektor. Vitus Ruyakitok, I skal have gang i de private arbejdspladser. Der skal betales noget mere skat her i landet. Der skal flere penge ind.
I er netop blevet pålagt af Inatsisartut at fremlægge en ny lovgivning, mere byråkrati, sværere for udefrakommende arbejdskraft. Hvordan hænger det sammen? Det er en detalje. Den principbeslutning, som Inatsisartut har truffet omkring regulering af arbejdskraft eller udefrakommende arbejdskraft, er en detalje i forhold til de overordnede arbejde, som naalakkersuisut gør i forhold til hele udlændingen, lovgivningen, hvor Grønland arbejder på at overtage hele kompetencen i forhold til opholds- og arbejdstilladelser, i forhold til udlændingen og flygtninge, asylansøgere osv. Så vi kommer til at fremlægge forslag her til efteråret, som går ud på, at Grønland selv skal have kompetencen til at kunne behandle opholds- og arbejdstilladelser selv, som netop går ud på, at bureaukratisering eller bureaukratiet i forhold til sagsbehandlingen, den skal forkortes. Det skal være nemmere, og det skal være mere tilgængeligt, og vi skal jo som bekendt arbejde ud fra at tilgodese den lokale arbejdskraft. Det siger sig selv. Men vi har jo i kraft af den modernisering, vi har inden for arbejdsmarkedsområdet, jo muliggjort, at det bliver nemmere at søge arbejde via hjemmeside for arbejdssøgende, og vi har omlagt job- og vejledningscentrene, så der kun er et sted at henvende sig til, og der er opkvalificeringstilbud med videre, så der ligger en lang række elementer, der har forbedret det lediges vilkår. Men beskyttelsen af lokal arbejdskraft er vigtigt. Men dermed ikke sagt, at vi ikke skal have de kvalifikationer, der kan andre sprog i en kortere eller længere periode. Dem skal vi jo ikke udelukke. Så på den måde vil jeg mene, at turismebranchen vil blive tilgodeset af sine behov, til trods for, at vi overtager kompetencen. Der vil jeg mene, at det vil være til gavn ikke kun for den lokale befolkning, men også for ansøgere udefra at komme til Grønland. Vitus Rujakitsok, du fik det første ord, og du fik også det sidste. Tak fordi du kom. Tak til dig, Tilde Martinussen, og tak til dig, Jens Erik Kirkegaard. Det var alt, hvad vi nåede i denne omgang af Rulapa. Tak til de medvirkende for en god debat, og tak til seerne, fordi I så med.